fanden gør vi, hvis Axel dør? Jeg foreslår, at vi støtter op om nogen allerede nu. Jeg synes, det er meget uheldigt at begynde at tale om et formandsskift dagen efter ulykken. Du søgte om at komme til Christiansborg. Jeg tænkte på at prøve det af derinde et par dage. Jeg skal bare lige være klar over, at der er nogen herinde, der vil få ondt i røven. Undskyld, Gunnar Torpsen. Så kom med en masse pisser, men jeg favoriserer dig, fordi din far er tidligere justitsminister. Gør du det? Peter Skov, pressechef i Midterpartiet. Du har en rigtig dårlig nyhed. Nogles mand, Mads Kjeldsen. Så sørg for at få den ud på et tidspunkt, hvor den dorkner en større nyhed. Det lyder næsten som om, at Mads Kjeldsen har taget kassen. Jeg tror, jeg skulle da anvist. God historie, Tor. Godt skrevet. Vi kører den sgu da i morgen. Første dag på jobbet, og han har allerede en historie på forsiden. Jeg læste en artikel om Lones mand. Det er jo ikke ligefrem det, vi har brug for lige nu. På den anden side set, så skal sandheden jo fremad. Hvorfor giver du mig den her historie? Der er ingen historie. Hvis du nu ikke havde skrevet den historie for at fremme din egen karriere, så havde jeg måske ikke stået her til min mands begravelse. Den moderne gennemsnitspolitiker er en lille, bitte, bange mand med magtsyge. Du vidste, at det var drejer, der havde plantet den historie. Har vi noget på? Jeg finder noget frem til dig. Fanden i helvede tænker du på, mand? Hvorfor vil Gentofte Sygehus ikke sige noget, Max Bro? Hvorfor er der ingen, der fortæller mig noget? Jeg bliver nødt til at vide, hvad der foregår. Jamen, der foregår ikke noget. De lyver om det her for at hjælpe drejer til magten. Jeg ved slet ikke, hvad du taler om. Jeg ved ikke rigtig, hvad du har, jeg skal gøre. Stæk en kniv i ryggen på min egen søn. Næste gang, du interviewer mig, så opfører du dig ordentligt. Og du behandler mig med den respekt, jeg fortjener. Du er under mit tag. Er du med? Du har stadig ikke svaret på mit spørgsmål.